Hej folkens, igen. Ja, det var lidt tid siden vi lavede vores sidste let's play, men altså hvad fanden. Vi havde ikke lyst. Nej, der gik lige lidt tid og så. Så er fucking min computer og sådan. Ja. Men vi startede en ny round. Som jeg har lavet. Jeps, og lad os bare komme i gang. Jonas, starter du med at skaffe noget træ? Nej, jeg finder kul. Jeg nakker kyllinger. Jeg har fundet kul. Ja, men du skal have noget hakke med smarte. Ja. Jeg har fundet gule grimme blomster. Take it down. Eskil, jeg kan ikke smadre dem. Jeg kunne ikke smadre kullingerne. Dø. Nu sker det igen. Er det bare serverlag som så vanligt, eller hvad? Yep. Hvad? Ja. Jeg kan ikke... Sådan der, jeg har taget en kylling. Jeg har lige lidt problemer med nogle gule blomster heromme. Jeg hader gule blomster. Og jeg hader jer. Hey, skal vi ikke prøve at lave en kyllingeknuser, ligesom, hvad hedder han? Gex har lavet? Jo, men det må nok blive en let's build eller sådan noget. Ja. Jeg har fundet kul. Hvor fanden er du henne? Jeg har ret træ. Så vi render i modsat retning. Det er noget lort, vi er allerede blevet væk fra hinanden, ligesom en anden let's play. Vi er ikke væk. Okay, det er et lortested her. Skal vi ikke gå på udfordring? Udforskning. Ja. Jeg skal have noget træ. Det er kraftedeme et godt sted, det her, vi har fundet os. Ikke et skid træ, men en masse bjerge. Altså, vi kan godt lave et stenhus. Sugarcans. Jeg er glad for at ramme det sted, der var mere vand end... Mere end et tak vand. Jeg glemte et stykke. Vi skal have noget træ. Skal vi lægge... Hey, Eskil? Ja. Skulle vi lægge et link i beskrivelsen til vores server? Ja, men så skal de jo have et program med Hamachi og det. Ja. Det lægger vi sgu også et link til. Ja. Det er fordi, vi bruger et gratis program for at køre serveren. Og det hedder... Er det ikke bare Hamachi? Ja. Og på Hamachi, der hedder... Navn, det er... Johansen. Er det? Nej. Jo, Johansen 123. Nej, det er sgu da ikke. Jo, det er. Det er jo min, vi kører over. Ja. Det er noget følelse. Er det ikke Forældster? Nu skal jeg tvivl. Jo, det er Forældster. Det er jeg meget sikker på. For det er sgu da min server. Det er Forældster. Nej, det er sgu da ikke. Det er ikke den. Det er dine, Eskil. Men vi skriver lige et link i beskrivelsen. Og der er ingen kode på. Og så kan I finde IP'en også. Hvor lang tid har vi optaget? Har du tid? Nej. Det var godt. Vi fandme... får. Mange får. Sådan der. Nu har jeg tjekket en seng. Det lød som om du sagde, jeg har et enchantment table. Det har jeg ikke. Det vil lyde lidt overdrevet, fordi vi har kun spillet i 2 minutter, tror jeg. Måske lidt mere. Nu er der nogen, der sikkert spørger, hvor fanden det her. Hey Eskil, ja. Hvor er du henne? Jeg er over ved nogle får og nogle træer. Jeg har nok til får, eller til at lave en seng. Jeg har bare træ. Kan du ikke skaffe noget sten? Så skaffer jeg en seng. Jeg skal først have noget træ. Jeg har ikke ret meget mad. Jeg har 2 stykker kylling. Jeg har også 2 stykker kylling, og jeg er næsten nede i hungerbaren. Jeg er næsten helt nede. For lige om det begår selvmord. Lige så snart jeg får lavet en seng og placeret den. Så laver jeg den der, du ramte jorden for hårdt. Kom her for... der kører. Eskil, hvad siger du til, vi slår os ned her? Er det ikke 6 stykker uld for en seng? Eller for 2? Jeg har til en seng. Har du til en seng? Ja.
Så gider jeg sgu da ikke. Jo. Jeg ved ikke, hvorfor jeg mistede liv. Au, jeg æder kraften med råt kyllingekød. Lol, jeg er blevet syg. Af kyllingekød. Råt kyllingekød. Det kunne du godt have sagt. Kom her, Ko. Giv mig noget kød. Jeg skal bruge din bøffer. Jeg tager den sidste af. Sådan der. Jeg har nok til 2 senge. 3 stykker. Ej, det... What? Så vi skulle da næsten gå lige op ad hinanden, mand. Det er god. Askild, jeg har en af de der bøffer. 3. Au! Au. Det er lækker, det er sgu satans. Au. Hvad blev den sidste gode af? Den er heromme. Cow killing. Okay, jeg tror, jeg har mest brug for mad, fordi jeg har intet mad. Jeg kan ikke engang løbe. Okay, det her det er sådan lidt fuck sted, for der er intet ting. Græskar. What the fuck? Min computer kan ikke lide bambus. Hvor fanden fandt du pumpkins? Hvor mange er der? Jeg vil have det ene. Hvor fanden er du henne? Der. Jeg kommer. Kom, jeg er her. Det har jeg, fordi jeg troede, du glemte, vi gik. Nej, jeg bliver her, for der er mine. Nå ja, det er sgu da rigtigt, du. Hvor fanden er du? Her. Må jeg bede mine pumpkins? Først pumpkins. Ups. Crafting table. Ja. Nu kan du bare ikke hygge dig. Haha. Okay, jeg vil have et. Giv mig Nej. Okay, så har vi kun én til farmen. Det er sgu også nok. Det er mega farligt at på nede i minen. Du ser sjov ud. Prøv lige kigge om. Drej hovedet. Ej, satans, lige før der havde du hovedet i nakken. Okay, skal vi ikke se at få bygget nogle senge eller sådan noget, så vi kan få sovet? Og lave en ovn, fordi jeg er pænt sulten. Hvor tror du, jeg sagde?